Kvantemekanikken, det er jo nærmest et problem, der gør, at det værende slet ikke kan være. Altså, det gør det nærmest umuligt at have noget, der eksisterer, når du har sådan et Einstein-Podolsky-Rosen-paradoks. Fordi du har givet en situation, der ikke kan beskrives, i hvert fald lokalt med noget, der virkelig eksisterer. Og det gør det jo meget. Det må være noget, som filosofferne har beskæftiget sig med. Der er mange fysikere, der prøver at finde en bedre kvantemekanik, men de har aldrig haft held med sig sådan set. Hvordan skal man som filosof beskæftige sig med det, hvis man ikke laver videnskabelige eksperimenter? Nå, men det kan du jo sige, det har nogen af de andre gjort. Det har fysikerne allerede gjort, og de har skrevet så meget, så de har fundet den der teori. Du har fundet kvantemekanikken. Så vil du sige, okay, og der er selvfølgelig ingen mulighed for at sende signaler hurtigere end lyset. Så vil du så sige, nu måler jeg på den der lynhurtigt, og der kan ikke sende signaler imellem. Og så er der faktisk en teori, Bells teori, at så får du en sådan statistisk fordeling i kvantemekanikken i nogle tilfælde, at det kan ikke lade sig gøre, hvis der er noget, der eksisterer. Okay. Så der har du en slags no-go-teorem for denne her eksistens, om man så må sige. At det værende kan faktisk ikke være sådan, som vi kunne drømme om. Okay, så filosoferne skal på banen og sige noget om, hvad det værende egentlig er, fordi det er måske ikke det, det er. Næsten alle forsøg er allerede gjort. Så det er ikke
Vi vil hellere have den rigtige virkelighed beskrevet, og ikke... Ja? Vi vil hellere have den rigtige virkelighed beskrevet, og ikke et billede af den. Ja, nu ser du præcis, hvad folk tænker, ikke? Ja. Jo, men altså, hvis den rigtige virkelighed, det kan ikke eksistere, hvis du har en slags no-go. Så kan du ikke få det, vel? Nej. Så kan du spørge mystisk, hvad der så kan eksistere. Så verdensspørgsmålet, det er stadig relevant for filosofer at forholde sig. Verdensspørgsmålet og spørgsmålet om ontologi, det er relevant for filosofer at forholde sig til. Selvom det, jeg tror, det kommer til. Det er vel relevant for alle. Vi vil gerne vide det, men sandheden er vel, at vi ikke rigtig... Fysik skal en filosof vide for at kunne beskæftige med de her emner, som du mener, at filosoferne bør beskæftige sig med? Ja, det ved jeg ikke. Han skal lære kvantemekanikken, og der det kan måske gøres hurtigt, hvis han er kvik, men vi har jo haft et års kursus, og der er jo mange, der dumper, altså. Og de forstår ikke det der på en måde, fordi det er uforståeligt. Hvor mange år skal han bruge på at sætte sig ind i fysikkens verden for at kunne tage forhold? Ja, det er vi gav et kursus i kvantemekanik på et år. Et år, ja. Og det var ikke intensivt. Han kunne godt studere lidt filosofi ved siden af. Ja. Så det kunne jo godt være, at han kunne klare det. Altså, det er jo ikke væren som så. Så skal han kunne en lille smule matematik, men ikke alt for meget, før han går i gang. Som man rigtig skal bruge, det er så kvantefeltteori. Men det er kvantemekanikken, der indfører det vanvittige. Det bliver så bare nedarvet videre til andre teorier, som du bygger mere indviklet for at få detaljerne rigtigt og sådan noget. Du har mange partikler og hvad ved jeg. Så du kan lave mange, men du burde jo nok... Ja, det burde filosoferne jo studere. Mm. Fordi det er jo fuldstændig afgørende. Fordi en hver filosof, der vil sætte sig ned og lave sin egen lille og forsøg på, hvad det værende kunne være, han vil næsten sikkert gå galt. Okay. Fordi jeg går galt og få noget, der er i modstrid med kvanten. Ja. Altså, det kan næsten ikke gå godt. Okay. Det er på det nærmeste umuligt, altså. Altså, man kan ikke med en nogenlunde fornuftig tankegang om, hvad det værende skulle blive, komme i overensstemmelse med kvanten. Det tror jeg ikke, man kan. Det er umuligt. Det er i hvert fald meget svært.